Men tanken om, at en eller anden dag, så bliver det her alvor. Altså, vi har snakket om, hvis det bliver alvor, hvordan hendes begravelse skal foregå. Jeg har brug for min telefon. Nej, jeg kan ikke blive ved med at vente på det. Giv mig min telefon. Giv mig telefonen. Giv mig telefonen. Okay. Han kom ind lige, da jeg åbnede i morges. Hvordan virker han? Sølle. Ret målrettet med at drikke, som om han gerne ville være fuld. Sagde han noget om et barn? Nej. Men da han så det der pressemøde på tv om kidnapningen, der bad han mig om at låne min mobil. Frederik? Tak. Og du ved, hvordan? Undskyld, men vi skal jo i gang med det her møde, fordi der er sket den her hændelse, hvor at Leonora og Thor har været op at slås. Jo, altså, nu er det jo sådan, at Leonora har en tendens til at overskride de andre elevers grænser. Hvilket også er årsag til den her hændelse. Altså, hun tog simpelthen Thors mad, som om det var hendes egen. Og inden vi lige runder af, så har Ida bedt om ordet. Værsgo, Ida. Okay. Jeg bliver nødt til at sende dig hjem et par dage. Nej. Jeg kan sagtens arbejde det. Nej, du kan ikke. Du skal hvile dig. Forstår du det? Ja. Bare tag hjem. Vi skal nok dække dine vagter. Okay. Ja. Jeg stod der ret op og ned for enden af sengen. Og der var ikke én, der sagde til mig, sæt dig lige ned, eller her en kop kaffe, eller ingenting. Det synes jeg bare var underligt. Der var ingen, der var medfølgende.